Men som altid, så er der jo en hage. Det er... Det passer af helvede til. Så kan jeg så lige svare på et spørgsmål, som Pernille, hun har stillet mig. For Harald Nyborg! Ja! Yeah! Jep. I dag så bliver det sådan lidt en blandet film. Og nu vil jeg håbe, at I kan høre, hvad jeg siger, fordi det blæser lidt møg herude. Og nu viser jeg så alligevel, hvad der er lige her, hvad du vil hente. Og nu er det sådan set meningen, at jeg skal få læst traileren af, men eftersom at Melanie, hun har fødselsdag i dag, så har jeg lige pludselig fået at vide, at nu skal vi snart ud og køre. Og det, som jeg har været heldig at få i dag, er sådan en blandet læs her af nogle trykmenere bælger og brædder og nogle parklamper og et par paller og så faktisk også en trækasse, som jeg selv har lavet på et eller andet tidspunkt. Og nu har jeg så lidt svært ved at få en klar besked om, om jeg kan nå at lave noget, når vi på et eller andet tidspunkt kommer hjem igen. Ellers så fortsætter filmen i morgen, men det må jeg så lige prøve at se, hvordan at det går med det. Ja. Ja, så blev det lige en anden dag, nemlig søndag. Og nu er det faktisk lige nu tør være udenfor. Og jeg har egentlig lyst til at gå udenfor og pille med noget, men jeg har lige noget til at lægge herovre bagved, som jeg måske synes er lidt vigtigere. Det tror jeg også, for Hansen synes, det er snart ved at være. Og en anden ting er, at nu har jeg så også helt vildt meget lyst til, efter jeg har snakket med Morten, eller skrevet sammen med Morten, har det sidste stykke tid, at lege med den der. Men det er der så heller ikke tid til nu. Fordi at lige nu her i dag, så skal jeg til at pille med en liste, som jeg har fået rukket frem herovre bagved fra min reole, som jeg snakkede om for snart et godt stykke tid siden, som nu ligger her på bordet og ser lidt møg støvet ud, fordi at det er jo hagen ved at gå og arbejde med træ hele tiden og save og sådan noget i værkstedet, fordi der er støv ud over alt det hele, og det er jo heller ikke skide godt, hvis man lige pludselig finder på, man skal til at lege med sin vinkelsliber og sin svejser sådan et eller andet, når der er støv alt muligt ud over det hele, så det hele det kan måske brænde af. Men det, som det her det kommer til at gå ud på i dag, det er, at jeg har fundet den her fine liste her, fordi at jeg skal have lavet nogle lister rundt omkring et af vinduerne inde i vores køkken. Og der har jeg sådan en lille udfordring, fordi at der er møg plads at gøre med, fordi at det er så ved siden af de der skab, der som jeg rodet med ind til køkkenet, der hvor vores ovn skal stå i, den står så meget tæt op ad en væg, og der er vinduet så, og der er så en låge for oven i det der skab der, som så skal kan være der for den der liste, som jeg nu skal have pillet med den her, sådan at det helst ikke skulle krasse mod hinanden, og det her har så rodet lidt med at få det til at passe, sådan at det kunne være der. Nu har jeg så fundet den her liste her, som sådan en meget tynd liste, og nu skulle den så meget gerne passe til formålet, og nu er det jo smart at have nødt til at lægge hen over hylde, og så er fri for at skulle købe jo, ja. Men som altid, så er der jo en hage. Ja, fordi at den der liste der er sådan set beregnet til at skulle bruges som sådan en fodliste ting eller sådan noget. Det er det, jeg købte til i sin tid, der er lavet vores kontor. Og den der, eller de der lister hedder det, er så lavet på sådan en smart måde, at her på forkanten er der sådan ligesom sådan et sådan 45 graders kant af et eller andet. Og det er der så også på den anden side, men den vender så bare lige forkert, og sådan, så går nok heller ikke malet, men det er der så lige meget, lige nu i hvert fald, fordi at det der kommer ikke til at se skide smart ud, at få sådan en kant der omkring det er sådan et vindue der. Det synes jeg i hvert fald ikke, det hælder den forkerte vej. Måske kunne jeg godt komme og slippe afsted med at give det noget maling og sådan et eller andet, og så ville det så se sådan nogenlunde fint ud. Men ja, nu skal jeg så først se, om jeg kan få den her gjort lidt ren, som bare ser lidt pæn ud. Jeg kommer nok ikke over, at jeg er nødt til at male det. Det skal jeg! Og det, som jeg så nu vil gøre, det er, at nu har jeg den her lange liste til at lægge her. Og det er så, at nu vil jeg så lige gå ind og lave lidt måltagning. Og så save den der liste op i et par stumper. Og nu når jeg så ellers har fået ryddet op i al min ballade her på mit bord her, så lad os så se, om jeg kan finde min der til indrettede ellehøvel. Og så lad os lave sådan en ny kant på den her side af den her liste her, som så helst skulle hælde den anden vej.
Og nu her, nu når jeg lige kommer lidt videre, og kommer til at gå klar til at skal høve lidt af fiste af der, så kan jeg så lige svare på et spørgsmål, som Pernille, hun har stillet mig til en af de der film, faktisk for at rode med en de der skab ind til køkkenet, fordi at Pernille, hun er en af dem, som har øjnene godt med sig, når hun ser min film, har jeg i hvert fald fundet ud af. Men nu har jeg så lige lidt oprydning og klargøring her, inden jeg kan komme videre. Yes. Så fik jeg sådan næsten lige ryddet op på mit bord. Arve har fået min liste af til at se lidt pænere ud. Ja. Og nu har jeg så også fundet ud af, måske hvorfor, at det er den der liste, der kommer til at ligge over på den der hylde der. Fordi at nu er det så heldigt, at lige her har vi et eller andet mærkeri her. Ja. Og herhen, der har vi et bitte hul her. Måske en knæst eller noget, der har været her, som jeg så bare har malet hen over. Nu er jeg så heldig, at jeg ikke behøver at skulle bruge det hele af den her. Men nu er det så lige der, min planlægning dør lidt her. Men det kan jeg så først finde ud af, når jeg lige har været inde i køkkenet og så lave lidt måltagning. Ja. Hvorfor er det altid sådan? Ja, det er, det passer af helvede til. Fordi at for at undgå alle det der skræmme og huller der, så kan jeg ikke få de der fire stykker ud af den her pind, som jeg gerne ville. Men nu er jeg så heldig, at jeg har en mere jo. Som man så lige skal have pillet ud over for den der hylde der af. Ja. Nu er jeg næsten ved at være der. Nu er klar til at høvle, fordi nu skruer jeg lige den der lægte fast på min bord lige før, fordi nu har jeg nemlig fået påmonteret min liste her med et par skruetinger, og så fordi det her det er sådan lidt noget dallerværk, fordi det er sådan en tynd liste her, så inde på midten, så har jeg lavet sådan en hosafætter her med en pind, der er skruet ned på bordpladen her, og så lige en lille liste imellem, sådan at det bare bliver sådan lidt mere stabilt i det. Og nu til svaret til Pernille, fordi at nu kan jeg ikke lige huske, hvad det var for en film, men en af de der film igen, hvor jeg går og roder med en af vores køkkenskabe, så har Pernille skrevet til mig på et eller andet specielt sted på den der film der. Der spotter hun et eller andet hvid, der står på gulvet. Så spørger hun, hvad er det? Ja, nu kunne det jo sådan set være temmelig mange bud efter, som jeg har så meget lort hen i værkstedet, men det er sådan rimelig specifikt, fordi det er lige præcis det her tidspunkt på filmen eller muligt andet. Og det eneste, jeg kan lure, det er, at Pernille, hun har set. Det er så ikke noget, der er hvidt. Det er så faktisk noget, der er godt. Men så fordi der måske er en masse savsmuld ovenpå, så er det måske lidt svært at se det. Fordi det er, som jeg tror, Pernille, hun har set, det er den der fætter der, nemlig min værkstedsstøvsuger, den ene af dem jo, som er sådan en billig en. For Harald Nyborg! Ja! Yeah! Det var den allerførste støvsuger, jeg havde, da jeg købte huset, som jeg også brugt inden for alt muligt andet. Og den er faktisk en sådan på en måde lidt skidesmart, fordi at det er nemlig både en tør støvsuger og en vådstøvsuger, derfor der står der aquafis derpå, sikkert. Og lige nu så bruger jeg den til min hjemmelavede udsugningsfætter, eller sponsorfætter, som nu står henne i gulvet her, fordi nu har jeg lige fået den koblet til min elhøvl, så jeg måske bare sådan lige lidt af svine som øg herinde i værkstedet.
dreng, så fik jeg høvlet mine lister, og for en gang skyld ser det ud til, at det passer sådan rimelig godt. Nu kan man så altid snide lidt med lidt hjørner, sådan, når man laver sådan her, hvis nu det ikke sådan passer. Men det er faktisk rigtig tæt på. Bare lige bortset fra, at den ene er, at man er lige lidt skæv, men det er så ikke ret meget. Det er kun sådan et bitte stykke her. Måske har jeg savet dem over dem her og alt muligt andet, men det er faktisk egentlig sådan rimelig fint der. Men nu høvler jeg dem kun sådan i 90 grader heromme på bagsiden her. Og nu er sådan set meningen, at jeg egentlig ville have lavet sådan, at det var i 45 grader eller et eller andet, måske, men det tror jeg så nok måske skal springe over, fordi nu har jeg fået det her til at passe sådan rigtig godt, synes jeg selv i hvert fald. Også fordi, at nu når man står foran vinduet, så til venstre for mig i hvert fald, der kommer der en liste, den ene af det, som kommer op mod det der skab der, og halvvejs gemmer sig inde bag ved to låger. Og det der vender opad her, op og ovenpå her, det kan man alligevel ikke se. Og det der kommer ned i bunden der, det kan man heller ikke se sådan op under. Det eneste man kan se, det er så det, der kommer til at sidde til højre. Men nu tror jeg ikke, at det gør sådan helt vildt meget det her, fordi at nu hvis at jeg bare lige giver de der kanter, der er under maling, og så måske bagad der pusser dem her helt af, og så giver dem en ny gang maling igen bagefter, så tror jeg måske, at det bliver rigtig fint. Bare lige bortset fra, jeg kan ikke huske, om jeg har stadigvæk noget der maling, som er det samme som det, jeg i sin tid malede dem her med. Det håber jeg lidt, fordi at så vidt jeg husker, så er det her maling, det er sådan noget, som de maler med, det er på oliebasis. Og hvis nok det eneste hvide maling, jeg har på lager lige nu, hvis jeg ikke har noget andet, der er det på vandbasis. Og nogle gange så har jeg sådan nogle ting, der er med, at det sådan helt karpe sammen. Men ja, det må jeg så finde ud af. Men nu er det i hvert fald basis for, at det snart kommer til at se noget pænere ud rundt omkring det der vindue inde i køkkenet. Yes. Så fik jeg lige malet kanteren på mine lister her, faktisk. To gange, og det var det så sådan set lidt masse tid til, fordi nu står der to kaffekopper her på mit bord, og det er så fordi, at min lillebror har jo lige forbi, fordi at han skal kigge på Madikkens computer, fordi den har fået et lille problem. Den har været op og slås med et glas cola. Og nu når vi får sådan nogle problemer med vores computer her i huset, så plejer vi lige at få fat i min lillebror, fordi at som regel, så kan han få sådan noget skrammel der til at virke igen. Så nu har han fået Madikkens computer med, og så skal han prøve, så man ikke får det til at lykkes og få gang af det igen. Hvilket Madikken håber på, fordi at Star Stable, det går simpelthen ikke at holde pause med det, fordi at det er evigt sket. Og nu kender jeg det så nok godt lidt, fordi jeg har det nok sådan lidt ligesom det med Farming Simulator, jo, det er også lidt sjovt en gang imellem. Jeg bruger så ikke så meget tid på det, som Madikken hun bruger på Star Stable, det er sådan en anden ting. Og nu eftersom tiden lige pludselig ved at være sådan lidt fremskreden, så det går nok ved at være sådan lidt dunkel mørk udenfor. Men nu vil jeg lige forsøge, om jeg ikke lige kunne sådan halv om halv slutte filmen af i dag med lige at gå udenfor. Fordi at Morten han stillede mig et spørgsmål for et stykke tid siden. Og nu kan jeg så lige vise noget om det, hvis jeg ellers lige går udenfor og måske bliver lidt beskidt. Nu er det tid til igen, jeg skal have tømt min lille spand inden for køkkenet dag, nede i de her kompostbeholdere her. Og nu er det på tide, jeg skal blande rundt i det her. Og en gang imellem, så tager jeg sådan en lille hjemmelavet børnegreb, som jeg lavede for et stykke tid siden. Eller også så gør jeg en anden ting, fordi at nu har vi jo de der fine spændringe på det her sjov her. Og nu har jeg så sat den på den her, fordi så bliver låget ligesom siden. Og så kan man jo så lige gør sådan her. Og det var så det der med at blive beskidt, fordi at nu kan jeg så lige vise, hvordan de her huller de er, for jeg bruger et huller her og også herinde i midten her. Der er så huller hele vejen rundt i kanten her, og det ser sådan set ud til, at det fungerer sådan rigtig fint det her. Jeg kan så lige prøve at vente den om igen og så hive låget af.
Nu er det så måske lidt svært at se, fordi det er så mørkt, men nu er det her blevet blandet sådan rigtig godt rundt herinde. Og så kan man måske igen se alle de der fine orm, som er kommet frem. Så nu er vi klar til en ny spandfuld her. Nu er der måske nogen, der vil sige, men det var da ikke mørkt der udenfor, men det var altså sådan lidt dunkelt udenfor. Nogle gange så vises det så bare ikke så meget her på kameraet, at det er sådan lidt mørkt. Og nu er det faktisk en af heldene, der gik udenfor lige før, fordi lige nu så er der begyndt at regne igen. Men nu er der så nogle små ting i dag i hvert fald, fordi det vigtigste jeg fik godt, det var, at jeg fik sådan lidt klargang med de her lister her. Og nu er det så basis for herhen i ugen, at jeg kan gå og pille lidt mere og få dem pusset af og få dem givet noget mere maling og sådan et eller andet. Og sådan at jeg måske på fredag eller andet kan få dem savet op, og så få dem sat op inde i køkkenet, fordi at, nu kan jeg godt lide, at man får sådan nogle lister her malet sådan næsten helt færdig, inden man begynder at save i dem, og så sætter det op, fordi så nu når de så er kommet op, og så bliver sat op inden omkring det der vindue der, så det sidste, man lige skal gøre tilbage, det er sådan lige at lave lidt touch-up der, hvor man lige banker stifterne i, for det helst skulle blive sen der. Og nu er det næste sjove projekt, som jeg giver mig i kast med her inden så længe, bliver så den der hengemte ting, som nu står der han bag ved min reol, som gemmer sig bag ved det, under det der lagen derinde, fordi at der også snart vil være tid til det skin i køkkenet. Og det bliver sådan lidt et projekt i sig selv, som nok i hvert fald kommer til at tage en hel dag. Og nu håber jeg, at der er nogen, der fik noget ud af den her film her fra i dag af, og fra i går. Og hvis der er nogen, der tænker på, hvordan gik det med Melanies fødselsdag i går, det gik sådan set rigtig fint. Fordi grunden til, at vi skulle til Herning på et tidspunkt, det var altså, at Anne hun havde arrangeret en biograftur, hvor vi så var inde og se Frost 2. Ja, godt nok sådan en Disney-film, men lidt sjov at se alligevel. Ja, og det var da det for den her gang. Ja.